Hæng, du skal have trøje på, kom. Du skal have trøje på. Han er dig blødt. Kom Gunnar. Mammut. Så drenge. Sidste dag. Sidste dag, ikke? Men lad os nu lige holde os til det fodbold her, så tager vi det der festværk bagefter, ikke? Ja. Det er fodbold, nu giver vi en time. Cheftræneren og de andre, de sidder derude og kigger. Vi kan godt regne med, at der kommer nogle flere kigger. Kom nu lige lidt, ikke? Det kan ikke passe det her. Så er vi klar, drenge? Husk det, vi snakker om. Det er med at kigge Max skal på. Ja, ja. Og lad med indianerbold. Vi spiller os ud af det. Ja, ja. Med de og så afslutter. Når I spiller den rundt, så kan I jo sagt. Okay, super. Er I klar, gutter? Ja, sådan vi er. Hvad skal I have? Test! Hvad skal vi have?